skyde et hamster. Vil du skyde et hamster? Ja. Hvorfor? Ikke mit eget hamster. Jeg tror, jeg vil skyde en fisker. Hvad? Hvorfor vil du skyde fister? Det her klip. Hvorfor? Han er sød, men der kan også komme et andet hamster, som han måske godt få mit hamster, hvis jeg nu skyder hans hamster. Jeg vil ikke skyde med den her. Jeg må godt skyde med den, men ikke så store dyr. Vel? Jeg skyder en bamse. Skyder du en bamse? Jeg må gerne. Ja. Jeg må gerne skyde en stor, tyk bamse. Du engang bliver lidt ældre, ikke? Mm. Hvad kunne du så godt tænke dig at skyde? Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg kan skyde en lille kanin. Det smager rigtig først godt. Først vil jeg klappe den lidt. Og inde i det. Og så fast den. Først vil jeg... Først selvfølgelig, så vil jeg lige skyde. Og så vil jeg klappe den lidt og æde den lidt. Og så tage den med hjem. Og hvad vil du så gøre med den?